Nå. Du kan ikke sådan med 5 minutter bare sige sådan random nå. Altså, så tror du sådan, du virker som om, jamen, der er tjek på det. Det kører det hele, ikke? Alt filmer. Nå. Og så, Kongo er kører. Kongo kører. Så vil jeg bare sige, vil du sige det, skal jeg sige det? Jeg synes, du skal sige det. Du er jo, jeg har det ikke godt. Jeg siger så gerne, hvad er hovedkameraet her på Bokposter? Jeg har virkelig en tale ting. Jeg sagde Bokposter nu, og det er ikke for at være sjov. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er hjerneblødningen. Det værste, hvem er du? Det er Lyse Svinder. Nej, hold op, men det må du ikke sige. Hilse Svending, eller hvad sagde du? Lyse Svending. Helt Lyse Svending. Har du lavet sådan nogle... til sådan nogle... Altså, så sætter du på de slips på en særlig måde. Jeg forstår selv ikke, hvad det er, du siger. Så sætter du en sild på din særlige måde. Du er helt væk, jo. Hvad er det, du siger? Slips. Ja. Om jeg har sat noget på min slips på en særlig måde? Kære lyttere og seere. Ligesom primært Svending. Dem, der ser det er Svending. Godt se, at jeg hverken har et Svending eller et slips hængende på mig. Nej, det er fordi, du sagde sidder... Svending, og så tænker jeg, laver du en Svending på os? Nå, nu er jeg med. Reference tænkt. Til hende der fra Slagelse. Ja. Det er rigtigt. Ja. Kære lytter, velkommen til afsnit nummer 64 65. Af Anders og Anders podcast. 64. Afsnit 64, ikke? Det er nummer 64 af Anders og Anders podcast. Men jeg tror... Optaget i dag... 25. Torsdag 26. den 26. april klokken er 10.30. Ja. Og det er jo... Vi siger jo, det her på det tidspunkt, hvor vi ikke aner de begivenheder, som vil ændre hele verden, før det her bliver sendt ud. Fordi det er stor bededag i morgen, og alt kan ske. Nå, prøv at tænke, hvis der sker et eller andet kæmpe ting, og så sidder vi her, hjerte, og så er Fyn forsvundet i weekenden, ikke? Så vil jeg sige, at som jeg snakkede om før, når det her afsnit så bliver gravet op ude på Amagerfællet, ja. Det røget i sådan en container. Ligesom i Cloverfield. Med alle de andre stadsbiblioteket, eller hvad det har gemt, ikke? For eftertiden. Jamen, de ikke stadig bånd? Jeg tror ikke, de sidder op til det. Jeg tror, vi skal være helt ærlige. Jeg gad faktisk godt at undersøge, hvad der skal der til, for at vi kommer ned. Revymuseet optager det. Hvad fanden skulle de optage det her for egentlig? Det er, fordi det er sjovt. Ja. Vi sidder... Men så skulle de måske optage afsnit 62. Det var et godt afsnit. Det var 64, som behøves ikke at optage ud af Revymuseet. Det kan de godt lige lade. Hvad hedder det? Bånden kører forbi. Næh. Er der ikke sådan noget arkivering af... Altså, i gamle dage på Danmarks Radio eller TV2 eller andet, så gemmer de nogle programmer, så graver de dem ned. Jeg ved ikke, om de graver dem ned, men de gemmer dem i hvert fald i en eller anden lager. Eller, og så bliver det om 200 år, kan folk sige, sådan lød medierne dengang. Er der ikke det, Henning nikker? Er det ikke rigtigt? De graver det ud, ned. Man skulle aflevere registreringsbånd en gang imellem. Ja. For lokal, når man var på lokalradio og sådan noget. Altså, arbejder der? Bare sådan noget random noget? Ja, så var det sådan lidt, så er det Radio Roskilde, eller Radio Herning, eller hvor fanden man nu arbejder inde. Så afleverer man et bånd, og så ved jeg ikke, jeg har altid haft en idé om, at der var sådan en masse grave for medier ude på Amagerfællet. Og så er der en container, der blev hedder. Det er derfor, den der høj, ude forbi 8, den der Café 8-tal. Så når man går lidt ud på fælden, så er der sådan... mærkelig høj. Det er der, det der mediehøjen. Det er sgu da gamle bånd. Så det gamle spolebånd, der bare ligger der og gemmer sig. Og venter. Ja. Nå. For at blive, så kan folk komme ud om ekstens lov. Og hvad så graver man det op og siger, sikkert dog Radio Roskilde. Hold da op, hvor lød det der festligt der 4. maj 1991. Super kedeligt også. Kuno Bø, eller hvad han hed, sad og var velkommen til nyt med Kuno Bø. Men det er jo nok ikke noget, der rydder fladen. I 2248? Nej, også fordi, hvilket medie ville man afspille det på? Jeg ville bruge det på. Det her ville være en stik. Det her ville være en stik. Man gemte det på, ikke? Eller en form for filformat på en stik. Det er på en stik. Og hvor mange sticky kunne der så ligge på i en fraflodscontainer, for eksempel, ikke? Og hvornår kunne man lære det på sushi? På sushi? For satan. Det, der måske lige skal med i ligningen her, kære lytter, det er, at Anders Lund Madsen siger til mig, lige inden vi starter optagelsen her, at du tror, du er ved at få en hjerneblødning. Ja, en hjerneblødning. Snigende hjerneblødning. Og jeg siger nemlig ikke hjerneblødning, jeg siger herneblødning. Ja, en herningblødning. Ja, ja, men, og det er det, fordi... Det er den herning, han har haft i årvis. Ja. Den har jeg haft i par 40 år. Det er glædeligt. Nej, det er fordi, at der er visse ord, og det har jeg oplevet, siden jeg stod op i morges, som jeg ikke længere er i stand til at udtale. Så som udtale. For eksempel. Men hvilke ord var det? Det startede med drikkedunk. Drikke? Nu kunne du sige det. Men du kan ikke sige drikkedunk. Nej, vi sagde drikkebunk. Drikkebunk? Ja. Du står i morges og laver madpakker?
Hun rører ikke maden. Men nej, der er ikke, der er madordning i børnehaven. Okay, men der er en af børnene, der skal have en drikkebunk. Jeg måtte godt have en drikkedunk med, og den kunne jeg ikke finde. Og så kunne jeg simpelthen ikke huske, hvad den hed. Eller kunne du godt huske det? Jeg kunne godt huske det, men jeg kunne ikke sige det. For du må være sådan en, hvad kan man sige, state of mind. Det er fordi, de her hjerne... Hvad hedder det? Det er i dag. Det er i dag. Det sker. Pandelapperne. Skal du også heldigt, vi optager lige nu? Ja, for det er også noget, man kan vise som sådan noget til læger, udstuderende fremover. Ikke? Om 200 år kan man hæve det op af lægehøjen ud på fælden. Nå ja. Sige, sådan ser det ud. Sådan ser det ud, når man får en hjerneblødning. Ja. Midt i en podcast. Men nok om mig. Nej, drikke bunk, dunk, kan du ikke sige? Det smitter. Nej, er det sådan noget hjerneblødningssmitning? Men det må ikke ske, fordi det ville være frygteligt. Det ville være frygteligt. Kunne du ikke sige slips? Jeg kan ikke sige slips. Nu kan jeg godt. Det kan du godt sige. Men det er, når man også er opmærksom på, fordi det er jo, synapserne er jo ikke helt, altså de er helt, de begynder lige så stille bare. Du ved, og visne. Sådan en gammel glødepære lige før. Der bare lige står og glimter lidt. Ja. Hey, hvad har jeg lavet den fejl? Den sætning har ingen mening. Hvilken sejl har jeg... Hvilket sejl? For helvede! Ej. Det er måske nu, man skal gå hen på blogboster.dk/Anders. Det kan gå hen og blive det mest legendariske afsnit nogensinde. At Anders Lund Madsen er fuldstændig forfaldt. Min stemme forsvinder også. Ja. Jeg er tømmermænd. Gud, måske er det en gas. Er det egentlig joint? Det er helt jointet ved at forfalde nu. Vi optager jo i vores studie 1. Vi er tilbage. Nej, vi er studie 1 tilbage. Vi er gode gamle studie 1 og er tilbage i studiet. Og det er fordi solen ikke er fremme. Ja, præcis. Så har vi så valgt at sætte os her i katakomberne af joint imperiet. Hvor der jo altid er 4 grader. Nej, altid 4 grader varmt. Jeg ser, for der er ret stort ostelager herinde. Kommer der lige sådan en ostefar og lige vender osten i ny og næg. For en god ost tager lidt længere tid, eller hvad man siger. Jointosten. Jointosten. Og hvilken ost skulle det så være? Jointosten, det kan være. Det. Det er Gouda? Ja, det tror jeg. Siger du Gouda? Nej, jeg siger Goudaost. Okay. Hvad hedder det? Jeg siger bare Gouda. Gouda? Jamen, det ved jeg ikke, du rigtig. Du siger hvad som helst i dag. Gouda. Gouda. Bestemmer du selv, hvad du siger nu? Eller er det sådan, du tænker, jeg skal sige noget? Ja. Det tænker din hjerne. Ligesom... Du er fuldstændig med på ordets rejse, ja. Men sådan er det når munden. Nej, et eller andet sted fra hjernen og ned til stemmebånden, der forsvinder. Altså, der går det om bag i munden, tror jeg. Så ligger ordene så op. Åh, jeg så en, der ligger i sådan en scanner, ja? Mens han taler. Fuck, hvad har du røget i går? Okay, manden ikke er en scanner, er det, fordi manden er syg? Nej, det var kun for at man kan se en scanning af ansigt eller hoved. Ja. På hvordan det foregår, når man taler. Altså, hvad tungen gør ind i munden. Åh, oh, på den måde? Det ser vanvittigt ud. Nå, for søren. Du aner ikke, hvordan tungen har travlt. Vi viste et klip i Natholdet for nylig. Oh. Et med øresten. Hvis man har øresten, ikke? Det er ikke. Jeg har hørt tandsten. Ja, er det samme? Ja, men det er et klip. Det er et klip fra et eller andet sundhedsmagasin med Peter Kortrup Geisling. Og hvad hedder det? Peter Kortrup Geisling. Det handler om øresten. Og øresten er, så vidt jeg er informeret, en sygdom, hvor at ørestenen sidder inde i din øresovlong. Så slår de sig løs. Det er en form for krystaller, der sidder derinde. Så slår de sig løs. Og så, hvis de slår sig løs, så er det, fucker det, din balancen er jo fuldstændig op. Det er sten, der er inde i hovedet normalt. Ja, det er jo også sten. Ja, det er noget, der sidder derinde. Skal jeg læse det op? Skal jeg lige finde? Nu googler jeg sgu lige igen. Det er ikke rigtigt. Jeg googler lige igen. Google. Øresten. Jeg har hørt om tandsten. Ja. Spytsten har jeg også hørt om. Nu skal du høre. Øresten. Gud fanden havde den øresten. Nå, er du klar? Ja. Jeg går ind på Aleris-hamlet. Løse øresten. Løse øresten, eller BPPV, er den mest almindelige årsag til svimmelhed. Den kan helbredes effektivt i vores TRV-svimmelhedsstol. Præcis. Øresten-sygdom er den hyppigste årsag til svimmelhedsanfald. Cirka 40% af dem, som lider af svimmelhed, har løse øresten. Sygdommen ses sjældent hos børn og unge mennesker, men i løbet af livet vil halvdelen af os opleve, og det er måske også en stor oplevelse, det er ikke en oplevelsespakke, man sådan køber visse herning, og så... Men vil opleve ørestens svimmelhed. Ja. Ses oftest hos kvinder, det er 65% af tilfældene, der er kvinder. Så vi får altså en løs øresten. Ørestens sygdom skyldes, at
kalkkrystaller fra ørestensorganerne i det indre øre har forvildet sig ind i en af de 6 væskefyldte buegange. Det der er jo bare noget, der sådan random. Ja, det er bare, hey, han er praktikant, der lige kan skrive noget på vores hjemmeside. Hvor mange gange skal vi sige, der er inde i ordet 6 øre? Som er en vigtig del af vores balancesystem. Her registreres, om hovedet er op eller ned. Til højre eller til venstre, forlæns eller baglæns. Hov, det er 4 kanaler. Ja. Hvad med de sidste 2 kanaler? Når der er løse øresten i buegangene, kommer der mere bevægelse i væsken, og vores hjerne omfatter derfor en normal hovedbevægelse, som meget voldsomt, hvilket udløser svimmelhed. De kan blive slået løse ved et kraftigt slag på hovedet. Ja. I andre tilfælde slipper ørestenene løs og ind i buegangene, uden at man ved hvorfor. Symptomer på øresten. Det vil sige, det kan enten være på grund af noget, man ved hvorfor, eller noget, man ikke ved hvorfor. Ja. Nå, jeg var også ved at læge. Den der, det kan være en sygdom, det kan også være, det ikke er. Ja. Måske anfaldene udløses oftest ved stillingsændringer. For eksempel, hvis man ligger sig ned, rejser sig op, vender sig i sengen, eller drejer hovedet hurtigt mod en side, eller hvis man bøjer nakken bagover, eller læner sig forover. Anfaldene varer under 30 minutter, men de er meget kraftige og ubehagelige. Det er måske sådan, jeg har det nu, så det er slet ikke alkohol for i går. Har du løse øresten? Ja, jeg har det dårligt. Men det er, fordi jeg læser om det her. Så jamen, du også kommer til at tænke på sådan en, og sidde og vokse på sådan en øresten. Ej, lad mig det. Nu bliver det for rigtig kvalme. Det er også... Har du nogensinde prøvet at smage ørevoks? Ja, det er ulækkert. Øv! Det smager ikke særlig godt. Altså, næsten alt, der kommer ud af ens egen krop. Mm. Ja. Men... næsten alt. Der er 2 udgange af ens krop, hvor nej, man ikke smage. Der er rigtig mange udgange af ens krop. Ja, jo, men det kan jeg love vælge, hvis man skulle nå, vælge... Nå, Mester Jægel, så... der kan der komme ting ud af kroppen. Øre- og numsepartiet, der vil jeg... numsepartiet. Der er der også munden, kan der komme jo, til. Jo, men næsen kan... Ørene, jo. Øjnene, undskyld. Men jeg vil meget hellere en bussemand. Nu snakker vi med en, ja, ja, ja. Fra ens egen krop. Det vil da hellere indtage sig, end jeg vil tage ørevoks eller pølser. Men jeg siger bare, kroppen har som regel, synes jeg... Nu har jeg ikke smagt... Lort. Nej, men, og det ved, tror jeg ikke rart. Men hvorfor har den valgt kroppen at lave ørevoks? Jeg kan læse det. Det er jo for, at der ikke skal komme smagende. Ørevoksens formål er vel, at der ikke skal komme skidt og snavs ind i dine ører. Hvorfor smager så dårligt? Altså, det smager sådan, som om det ligesom afløbsrens eller sådan noget. Det er vel lidt ligesom et dyr, når de føler sig truet, kan de skifte til en farlig farve, eller de kan... Noget, så man kan skræmme folk med øresvoks. Så skræmmer bakterierne, siger de, kan du holde det væk, det kan jeg godt. Har du nogensinde prøvet at være sin øreskyldning egentlig? Nej. Hos lægen, det har jeg engang prøvet. Havde kraftige problemer. Nej, bare det der, men der sætter sig noget fast ind i øret, ikke? Eller, øresten? Nej, det øre voks. Voks, nå. Og så har man stået der med bruseren og prøvet selv at skylde det ud. Det er ikke en smart idé, faktisk. Nej. Så kommer du op til Dr. Piuskebusk, det er mange år siden, jeg prøvede det. Ja. Så hiver han, forestiller sådan en, hvad kan man sige, tegnefilmsagtig sprøjte op. Den var så der ikke tegnet, den var fandt i virkeligheden. Ja. Men sådan en, hvor, at, hvad kan man sige, cylinderen, hvor du trækker væske op i, ikke? Den og der er sådan, måske, hvad er det her? Det, hvad er det her diameter, den laver? Det er en meter. Hvad er det, en meters penge? Nej, det er ikke en meter. Den er måske... 5 cm. Stedet mellem 5-8 cm, cylinderen. Og så hiver han simpelthen en 700 liter væske op. Ej, men en masse væske op i den her... Hvad for noget væske? Lunt vand, vil jeg sige. Mellemlunken vand, ikke? Og sætter den op i øvrigt. Jeg vil, hvis det skulle være mig, så ville jeg bruge dansk vand. For jeg tror, de der bobler vil hjælpe, altså at løsne. Ja, det er med eller uden citrus. Jeg tror faktisk, øret er lidt ligeglad. Nå. Nå, prøv at fortsætte at have boble. Okay, men så sætter han den der store sprøjte op til øreudgangen, og så med et konstant, ikke voldsomt tryk, konstant tryk, trykker han ind, og så vandet igennem de 6 buhuler, eller hvad det nu er, eller er blevet igennem kanalen. Og ørestenen står og vipper. Ja, og jeg kan love dig for, at det siger, at det lyder som... ind i dit øre, ikke? Og så på en eller anden måde, så virvler det der vand jo rundt med det her konstante tryk. Og så sidder man selv og holder sådan en spytbakke, en af de der papbakker, ikke? Ja. Op ved øret. Meget lille håndklæde ved skulderen, så det ikke savler safter ned af i ens tøj. Og så sidder man med den her bakke, og så vælter det så bare ellers ud. Og pludselig vælter der bare, altså fodbold, det er ørevoksen. Lego-klodser. Det er nøgler, man har glemt. Så bare vælter ud høregangene, mens jeg siger, hov, der var den. Det lille hundevalg, der var den der væk. Gamle lighter, ja, Sibo-lighter, jeg gemte tilbage i 80'erne. Og så kan man høre igen. Og så hører du jo kraftedeme som uler, eller hvem der nu hører perfekt, ikke? Alle ved lytter. Præcis. Du kan høre frekvenser, du ikke anede, hvor muligt for det menneskelige øre. Det må være fedt. Og så siger han, skal der have en tur mere på det andet øre? Det kan jeg love dig for, jeg ved.
og så svæver man derfra simpelthen. Ej, det skal meget, man da have en gang om. Åh, for satan, der er der brød ud over det. Tør brød. Oh, det er helt. Nå. Der kom klager fra, vi spiste. Jeg ved godt, folk klager voldsomt. Øresten. Jamen, tror du har læst den op, skat? Nå. Ej, nu. Har vi ikke haft den her, Arne? Nej, fordi jeg nåede ikke at komme til behandlingen. Nå, okay, jeg troede bare, at du ville starte forfra. Nej, så langt er den så ikke. Mm. Behandlingen består i, at en speciallæge manipulerer de løse øresten ud i buegangen og tilbage i det indre øre, hvor de kommer fra. Kan du komme ind? Kan du komme hjem? Så de ikke forstyrrer balancenævnen. TRV, svimmelhedsstol, kurerer løse øresten. Og nu kommer vi til det, jeg sagde for cirka 50 minutter siden. Ikke? Nå. Det klip, vi så viser, det er, at man skal forestille sig en form for centrifuge, stol. Ligesom i Rusland, hvor man skal være astronaut? Ja, bliver man sat ind i stolen, spændt fast, og så Peter Borg Breisling står så i det klip, vi så vist i natholdet, fra noget sundhedsmagasin, hvad det nu hedder på DR, så sidder der så en patient i stolen, og det, de så gør, det er, at de vender simpelthen stolen om, og så banker de den hårdt, så patienten sidder med hovedet, simpelthen gang, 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 ned i jorden for at, altså det er den mest analog behandling, jeg har set i mit liv. Og nu er det så sindssygt, at jeg håber på, at man lige præcis kan finde noget her. Nu er jeg inde på. Det er Caroline Christensen, hun er studerende, hun er faldet på sin cykel. Og vi er nu inde på Aliris Harpers hjemmeside, det er i hvert fald der, den ligger. Men hun fortæller nu, Caroline, søde menneske, om hvordan det er at have øresten. Går ud fra, jeg ikke ser videoen, men nu viser jeg dig videoen, Anders. Vi kan vel også, vi kan vel lægge den her op, så man også kan se den på podcasten. Kan man ikke det? Eller på videopodcasten. Men nu er han ude på at læse hamlet og går ind ad døren. Ja, og det ser ud til at være godt hotel. Altså, man var rigtig nervøs, fordi man ikke vidste, hvad man gik ind til. Og det så meget moderne ud, så man tænkte, at det var det lige næste, man skulle til rummet. Og så havde man alle mulige udstyr på, man var spændt fast, så man kunne ikke komme fri, hvis man var det. Og nu skal du se, hvad lægen gør. Jeg har ikke set den her video, skal jeg sige. Man blev provokeret svimmelhed, når man skulle hænge der på hovedet. Men der sidder man så. Da man kom op igen, var kørt alting bare rundt, da man havde bare lyst til at kaste op, og man havde kvalme. Ja, så det var ikke så rart, men efter et par dage kunne man allerede mærke, at det var blevet meget bedre, så det var det hele. Så nu er Caroline, eller hvad hun. Så, og nu skal du se. Så har hun blevet vendt rundt i stolen. Sådan. Så vil jeg lige gå over og teste den venstre side. Yep. Så er Dr. Så drejer det om her. Manike, som nu tester den højre side. På samme vis. Ja, tak. Ej, hvorfor skal hun være på hovedet? Jamen, præcis. Men det er forfald, og det er det, der er så sindssygt. Forestil dig, altså, det er sådan et virkelig vildt. Jeg har været til kontrol en anden gang. Hold som lige. Kan jeg se her og lytte? Man skal forestille sig, at det er en form for, ligesom kom ind i dæmonen i Tivoli. Det er måske et bedre billede end en centrifuge. Dæmonen, det er H-celer, spændt godt fast i stolen. Og man må ikke have nogen løse ting i lommerne. Nej, og så Dr. Pjuskebusk, han vender altså apparatet. Altså, jeg havde håbet på, at man ser her, at fordi det vi så i det klip, jeg omtalte før, det er, at når hun bliver vendt rundt i centrifugen, så banker man det hårdt tre gange ned i jorden. Men det gør han åbenbart ikke her. Nej, det er jo fordi, det er en privat hospital. Jeg havde været til kontrol en anden gang også, hvor jeg skulle få hun har fået det meget bedre. Jamen det, og hvor der simpelthen hun drejede rundt i den her stol, så godt var det klip heller ikke. Jeg vil se, jeg vil nu bruge alt min vågentid fra nu af. Ja. På at finde. På kring, men det må Svimmelhedsstolen er først og fremmest beregnet til at behandle løse øresten. Det er Morten Friis, speciallæge i øre-næse halskirurgi. Nu ser vi lige, om han banker dem ned i jorden. Som jo altså har valgt det offentlige sygevæsen fra. Der sidder løse øresten i det kan jo også være, at han arbejder begge steder. Og så kan man gå videre. Det er der jo nogle læger, der gør. Jeg har været på Aliris Hamlet flere gange. Hvad har du fået lavet? Ny knæ? Nej, jeg har bare været ude og blive scannet. Hyggescannet? Bare for sjov. Sådan en lille hyggescanning sådan en tirsdag. Kom børn, vi skal ud og scannes. Nå, det er lige meget. Det var, undskyld, det jeg prøvede at pumpe noget op, og så kan jeg ikke frigøre det, som man siger, eller friløse det, eller det er ligegyldigt. Frikøb. Fordi at ørestenstolen ikke, de banker ikke ned. Men har du problemer med øresten? Nej. Jeg var ude på Aliris Hamlet, fordi at det skulle scannes for noget. Jeg ved, sidder en CMT-scanning, en eller anden MR-scanning. CMT. Er det en form for brænding? Jeg tror, at CMT er det ikke dem, der leverer beton til metrobyggeriet. Det er det ikke det, der står på de der biler, der kører. Men jeg ser dig, for den kører rundt jo. Men hvorfor, hvad fik du scannet det for? Det kan jeg sgu ikke huske. Men så var jeg hos min læge. Stop lige dig. Du har været ude med scannet på et privat hospital. Og så har du mystisk mistet rent om hvorfor?
Det var... fik du scannet hovedet? Ja, jeg fik scannet... var det ikke der, jeg fik scannet skridtet, tror jeg faktisk. Men de tænkte, det kan ikke passe. Det kan ikke være så stort. Jo, men det er langt siden. Fik du scannet din penis? Nej, det var mere hernede i lysken-agtige område. Jeg havde ondt. Det trak. Træk ned i lysken. Var der sorte streger på vej med hjerne? Nej, det var nemlig ikke. Jeg træk ned i lysken. Det er et år siden, en halvandet år siden. Så. Kan du huske det, jeg har det? Hvor jeg er blevet? Træk det i lysken? Jeg var ved sædeafgang, træk det i højre side af lysken. Men var det en rar fornemmelse? Det var ikke så rar fornemmelse. Nej. Og så var det sådan lidt, hvad kan det være? Hvad er der sker dernede? Det lyder mærkeligt. Mm-hmm. Og hvad sagde I så? Og jeg blev tjekket urinvejene og alt muligt. Både en lille kamera oppe i de tissemandehår og sådan noget. Sådan en blæreundersøgelse. Alt muligt, bare lige for at få udelukkelsesmetoden. Det var som på Frederiksberg Hospital. Det gør rigtig nav. Det er der ingen grund til at tale om, for så besvimer jeg. Du ved godt, i gamle dage, der hiver man blæret. Der kunne man jo også blære. Og det hiver man jo ud gennem urin. Så var jeg en kæmpe tebolle i munden. Ja. Og det er også sådan, det føles bare ud gennem urinrøret. Nå, men det var, fordi jeg så på Medicinsk Hospital i Paris, ikke? Så det der i 1850'erne udviklede en fransk kirurg, sådan et instrument, som føres ind. Nej, prøv lige at høre. Det er ulækkert, når den skal ud igen. Fordi du fører det ind, og det gør medium smertefuld. Og fører det ind. Du skal helt langt opgive ud. Og så skal du op i blære. Men så får du fat i blærestenen. Og dengang kunne man... Ej, hvor er det dejligt at høre sig selv tykke, når man sidder med to fingre helt ind i øret. Pas på, du kan jo ende med at få, at de sidder fast. Så skal du skyldes. Og så, altså, men du kunne ikke knuse blærestenen gamle dage, så du skulle helt... Og den kunne være op på... Ja. Altså en halv centimeter i diameter. Jeg var i den og scanner. Den skal du så... Jeg var i den scanner. Så kunne du jeg trække... Jeg var i den scanner. Jeg var i den scanner. Og det vil sige, du trækker... Du flosser urinrøret. Ej, fuck. Stop. Er du sød og stop. Morten og du, også ved at... Og Henning, det, og det Henning nyder og det lidt, betændelse. Men Morten, han er ved at besvime. Kom, du har ikke sagt... Og du har jo ikke haft nogen form for penicillin. Så du har haft betændelse ej, hele vejen... Satan. Fra flosset urinrør. Au. Og det har gjort så... Herrenas. Det var nogen, og er livlig med heller det, fordi blærestenen gør så ondt, så det er værre. Jeg skulle bare have tjekket, det hedder det, urologisk afdeling, hvem der tjekker sådan noget, tror jeg. Ude på Frederiksberg, meget, meget tjekkede du urologisk afdeling, eller tjekkede de dig? Ja, de tjekkede mig, kommer der ud. Og ens tissemand, den er i forvejen ikke så stor, men den er meget mindre, når man så ligger der. Anders, og... det har du sagt før, og det er simpelthen ikke rigtigt. Jeg har været... Ja, det er også lige meget. Du forstår, hvad jeg mener. Jeg har været falkredder på dig. Ja, men den ligger... Det var i den kælder der. Det skal vi ikke snakke om nu. Men så er det, de står med den der lille hudlunds, ikke? Ja. Og så er, ja, så sker der nu det, at vi fører simpelthen, vi smører lige lidt beroligende væske. Eller tryllecreme på hovedet. Jeg skal lige under åbningen. Ja, der kom tryllecreme. Og så er der tryllecreme på tidsmanden. Tryllecreme. Egentlig meget rart, faktisk. Ja, ja. Men det lige står på. Men det, du ved, hvad der skal ske om et øjeblik. Hvad skal der ske? Det er, at de fører det her lille kamera op i tidsmanden. Gennem urinrøret. Og så... Og ser man rejsen? Jeg har lukket øjnene, og så lå jeg... Jeg har aldrig haft så hvide knoger i mit liv, tror jeg. Og bare tog fat. Altså, og det gjorde sol. Så må de give op. Fordi det, der sker, når hjernen lige har ført røret lidt op igennem tidsmanden, så er det, når blæren... Gud, så får du en enorm erektion. Nej. Så siger de, det har vi alligevel aldrig oplevet i den det styrke. Det en gang. Men han er død af HIV i 80'erne. Så vild tid var det. Ej, det gør man jo ikke, men det gør det her. Det er så ydmygende. Det er både ydmygende, men det gør så ondt. Og en lille bit smule. Der er tryllecreme jo. Det svir så vildt. Det gør det. Og så ryger den op, og så forestiller den. Men er ikke, hvor man kan mærke, nu er vi snart igennem den smalle tunnel, og nu kommer vi ud i søen. Jo, men så siger doktoren, nemlig, nu skal du lige trække vejret stille og roligt og puste ud. Og give fuldstændig slip. Og man ligger jo spændt som en flitsbue. Og så skal den så igennem. Ligesom normalt kommer... Blære munden. Jeg ved, ja, ellers skal den blære munden. Så sidder der sådan en lille gubbi derinde. Wup. Ja. Men blæremunden er jo vant til, at der kommer ting ud kun én den vej. Den anden vej, ja. Det er lidt ligesom, hvis man heller ikke kan lide at få ting op i lumsen, for eksempel. Lort op i lumsen. Ja, det, ja, præcis. Prøv at stikke lorten tilbage. Det kan ikke jeg lade sig gøre. Der siger en lille ringmuskel, nej. Det kan du glemme, medmindre man arbejder lidt med selvfølgelig med tryllecreme, og så bliver der mere og mere plads, og så er det egentlig meget rart. Ja, så kan man jo have men, den lille hundevand, man ikke kan have i øret længere. og simulateren med fuel, og også fuelflasken. Og tryllecreme. Nej, så har du altså... Ja. Men du kommer igennem blæremunden? Ja, det gør jeg ikke, for jeg når du lukker til? Ja, det bliver med uforrettet sag. Og gør på han sådan at banke ja, det han støder lidt til. Og det er sådan lidt som, nu må du godt slappe lidt af. Jeg kan ikke slappe af, doktor. Det kan jeg simpelthen ikke. Han prøver ligesom at pirke sig igennem blæremunden. Et spørgsmål.
har de der prober, han kører op, ikke? Har du lejlighed til at se, er der sådan et display af forskellige prober, og vælger han hvilken ende af... Jeg forestiller, at der ligger, ligesom du ved, når man skal i gang med en rigtig seriøs gang tandsten, så kommer tanden ind, altså med de der... Ja. Rrrr, ja. Ud. Han altså, pakker helt knivsæt ud. Ja. Og så ved man godt, når han starter henne ved højre, så er det alvorligt, ikke? For det er de store mejsler, ikke? Havde du sådan, på samme måde sådan en... Og så du, hvilken ende han tog fra? Nej. Jeg vil sige, det bemærkede jeg overhovedet ikke. Jeg håber, han tog den tørneste. Det føles som om, han har taget den længeste. Ja, det var lige præcis det, Henning. Det var som en GoPro, der sad ude for enden af et kosteskaft. Ikke engang selfie-stang, for den var for tynd. Og så det var et kosteskaft. Det var lige præcis den fornemmelse. Op, bank mod åben mund. Blæremund, ja, siger, gang, når blæremund vælger, siger, jeg åbner mig overhovedet. Vælger hegnet på Roskilde. Præcis. I lørdag eftermiddag, så kan vi godt lægge det hegnet. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Han siger, gider du være sød og trække vejret? Nej, det er jeg, ikke? Og du skal bare have den der... I time, den der. Jeg kan man godt mærke, at blæremunden lige... Og det gør så ondt. Ja. Så må han hive dig så ud. Trække sig ud, som man siger. Prøve dem ud. Og så ligger man der, lidt fyldt af skam, fordi at det hele, at det kunne lade sig give sig jo. Ja. Og så siger han, prøv at det går sgu ikke. Klapper han dig så på penis? Ikke hvad jeg husker af, men der var tryllekreme jo haft sin indvirkning, så jeg tror, han kunne have stået sådan og lavet gis, gis, pirket til, lavet smølfespark til, altså, for den lå dernede og hyggede sig egentlig som sådan på det ydre område, det var kun indeni. Ja, det var der smerten var. Og jeg hvad var det? Jeg har lige taget mig selv i sådan her, og lige føler, at min tissemand stadig er der. Hvad ville han inde i den blære? Han ville gå op i blæren, og så ville han se, om der var noget deroppe, der kunne være skyld i det der trækning, som altså, hvor det kom fra. Fandt du nogensinde ud af, hvad trækningen kom fra? Så kommer han op anden gang. Er fordi halvfuld? Han kom jo ikke ind, så fik jeg nogle piller med, som noget morfin-lignende præparat. Super. Jeg så skulle naps til anden gang. Og man måtte ikke køre selv. Og det var også fint, når jeg tog taxa. Det kunne jeg da godt. Og så ud. Og så anden gang lykkedes det så. Der var heldigvis intet at se. Så fik han banket? Ja, fuldstændig samme. Det gik ikke så nemt, som man troede. Men han kom op og kiggede, og det gjorde sæt mund. Hold kæft, hvor var det ubehageligt. For du ikke døde op i blærene og sådan noget. Men er der nerver i blæren? Nej, der er nerver i tissemanden, det kan jeg sige. Ja, og på vej derop. Jo. Og åbningmunden, den har... Prøv den hele tiden at lukke omkring det tror jeg. Igen, det er jo lidt ligesom, du siger, stikke pølser op i pølsehullet. Det kan du ikke. Nej. Når den første har været ud. Nej. Af for den, hva'? Så bliver jeg scannet. På Alleris Hammerit. Kommer, og så siger jeg, så bliver jeg nu scanner vi det. Det er sgu lige meget. Det er lige men meget. Det kunne I have gjort fra starten. Ja, nej, men jeg tror, det er sådan en tempi, fordi det er jo noget med penge, det hele. Det er jo færdigt, man kan ikke bare sende folk til scanning, og bare fordi jeg siger, det trækker lidt i skridtet. Eller i lysken. Men så er det så, at lægen henviser mig til noget scanning, så siger han, der er 3-4 måneders ventetid. Det. Så har jeg en sygeforsikring via min pension. Hej, jeg er Anders Breinhold. Jeg ved ingenting om pension, men jeg vil da vælge PFA. Det er sjovt, de har ikke rigtig ringet efter den reklame der. Det var skide sjovt. Det var en god reklame. Og det var interaktiv. Og det eksploderede, kan jeg sige. Den havde så god reach, det er lige meget. Men folk blev hvad hedder det, pensioneret? Ja, der var i hvert fald nogen, der gik ind og tjekkede det her pensionstal. Det er lige meget. Men jeg havde PFA i forvejen. Og via min PFA-forsikring, så... kunne jeg blive scannet. Og så tænkte jeg, ved du hvad, det er da næsten bedre, at jeg benytter mig af min sygeforsikring, og så står jeg ikke i køen til en scanning. Så fylder du ikke op der? Nej, præcis. Så bliver jeg scannet. Hos Alleris Hammerit? Yes. Det lyder som det grønlænder, der lige vandt det lavtingsvalget, eller hvad det hedder deroppe, ikke? Nej, du fik desværre et dårligt valg. Alleris Hammerit? Nu fik jeg... Nå, ja, det er hende der også. Det er mit kort, dit kort. Jeg har lige lavet kort, ikke? Det er et kort. Ja, præcis. Det er i min hånd. Jeg har lyst til nogle ting. Ja, og det er jo det, mange grønlandske politikere har. Det er sådan lidt, deres hænder kan jo simpelthen ikke. Hvis deres hænder gør noget, så er det ikke der. Jeg har ikke noget med dem at gøre. Så er det hånden skyld. Nej, lige præcis. Det er hånden. Præcis. Nå. Og de har faktisk sagt, at den skulle stoppe. Men er det en god oplevelse at være inde på Alice Hammerit? Det var en meget, meget god oplevelse. Men jeg har faktisk ikke haft dårlige oplevelser på hospitalsvæsenet. Jeg har været der en del gange. Ja, det har faktisk. På alle mulige lederkanter. Men det var dejligt. Er der dele af din krop, der ikke er scannet? Nej, det er der vel egentlig. Jo, det tror jeg, der er. Jeg brækkede armen på Grønland, og der duede røntgenmaskinen, ikke? Hvad så? Ja, så kunne jeg ikke få røntgen på ferie.
Og grov reponerede de så også? Så nej, så sagde han, jeg tror ikke, den er brækket, sagde han så. Nå. Og så gik jeg rundt med den i 2 uger, så kom jeg hjem, og så gik jeg hen til en røntgenmaskine, der virkede, så den er brækket. Har du prøvet at være med på røntgenklinikken på Triangen? Det er jeg lort for. Har du prøvet at være på røntgen nede på Vester Voldgade? Nej. Med hende, den lille polak? Nej. Åh, det er fedt. Det lyder som et sted, som, er det noget sundhedsvæsenet, eller er det... Det ved jeg ikke. Jo, jeg tror, sundhedsvæsenet sådan fakturamæssigt har stiftet bekendtskab til... Til lille polak. Jeg lover dig for, der sidder en fuldstændig fuldt betjent af at skrive fakturer af til Sundhedsstyrelsen. Og, men det var fordi, der skete det... Jeg gik rundt med min arm, der var brækket, ikke? Ja. Og det gjorde ondt, når jeg gik ind i ting og sådan noget, ikke? Mm. Og så skulle jeg have en røntgenforfærd, ikke? Men gik du og slog armen ind i ting på ja, random? Det, jamen, det gør man jo også. Au, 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 au! Men det var albuen. Og det, så gør man sådan, ah, så går det ondt, ikke? Så det, jeg var hellere gør det. Men så aften inden, så faldt jeg, fordi at jeg slog albuen på sådan en kalender. Du har lavet sådan en Johnny Madsen, hvor du har ligget ravende stiv på et eller andet hotelværelse ja, lidt, og faldet ud på badeværelset. Nej, men så brækkede jeg tåen. Du har... Hold fast. Jeg hældte kaffe op. Der var nogle ting, jeg missede, imens jeg hældte kaffe op. Jeg var ikke så opmærksom på historien. Jeg du har brækket armen. Ja, jeg brækkede albuen. Og så skulle jeg op, du ved, jeg har sådan en trappe, ikke? Og så er der et gelænder, ikke? Og så støtter jeg albuen mod gelænderen. Au, siger jeg så. Og så kommer jeg og siger, du ved, når du tager sådan 3 trin med tåen, sådan klang, klang, klang. Og det gjorde jo også ondt. Og så sagde jeg, så kunne jeg pludselig ikke støtte på den. Og så sagde hun, okay, fænder, jeg skal lige til røntgen. Og så gik jeg til røntgen, og så sagde hun, den er brækket. men det kan jeg ikke betale så, fordi den havde begyndt at vokse sammen. Nå, så kunne du også skrive den arm af. Ja, nej, så det var klart. Så spurgte jeg, om ikke kunne lige røntgen tog. Røntgen tog, når nu vi var, ja, jeg har en ny fraktur. Begrejset, den er også knækket. Den er også knækket, så. Det kan ikke betale sig at lave. Du er 53. Og så, er det for nyligt? Ja, det var forrige år. 52 var jeg. Så havde jeg 2 ting, der var brækket, og fik jeg sådan en stik med røntgenbillederne. Nej, vi skulle se det. Det ligger ude i medicinbjerget ude på fælden, så om 2 år kan de hive, hold da kæften på røs mand. Hvad fanden, ej, siger jeg, knogler. De er fuldstændig galt. Det er helt galt. Det kunne man dengang. Så det var en vidunderlig dag, og hun sendte en kæmpe regning videre til Sundhedsstyrelsen. Jamen her, der vil jeg sige, når man har det der sundhedsforsikring, ja. Så jeg tror, jeg kan egentlig ikke være betaler 40 kroner om måneden. Altså, det er ikke, fordi det er særlig dyrt. Eller, altså, på den måde, vel, det er sådan en... Ja, whatever, det er, vi har arbejdet. Det er ligesom meget, som jeg betaler for at have vejhjælp over i USA. Ja, om dagen. Ja. Men kommer man ud, så ved de, man kommer. Sjov nok. Så vejer det sgu ikke som 11. Jeg er der, tro det eller ej, jeg var der faktisk 2 minutter før, og var utroligt, den lyd. Der stod der simpelthen en mand klar i receptionen, så sagde han, det er den her vej. Men havde han sådan en iPad, hvor dit navn stod på? Nej, det var ikke ligesom i en lufthavn, hvor chaufføren står og henter mig. Oh, Mr. Breinholt, right for you. Og så ind, 11 sharp, ligger jeg i den der maskine. Men får du så sådan en dragt på, så med sløjfer bagpå? Nej. Jeg tror, jeg lå nøgen faktisk. Eller ikke nøgen, jeg havde underbukser på. Og det var det eneste, der skulle scannes, ja, det var det, du... Nej, men det, jeg vil sige nu nemlig, det er, at det, jeg mener med, det er det der... Åh, fuck, det er nogle lange historier, jeg laver. Røntgenklinikken op på Triangel, og nu sidder jeg bare og peger random ind i en væg. Bare siger, nå, det er mig. Men det er faktisk den vej. Det er den vej. Ja. Modtaget op på Triangel. Ja. Der har jeg prøvet at blive scannet også en gang for et eller andet. Whatever. Hvad fanden? Jamen, jeg ved det, løgnet. Du bliver scannet rundt omkring. Du skal da ikke bare hænge om mig. Det er min ting, det er at blive scannet. Det okay. Kan jeg godt lide. Ja. Gonadebeholderen. Ved du, hvad det er? Nej. Du ved ikke, hvad en gonadebeholder er. Der er alligevel noget lækkert ved at gå til scanning, når der er involveret en gonade. Kender du en gonade? Henning, ved du, hvad en gonade er? Kondo, har du prøvet en gonadebeholder? Nej. Jeg spørger ikke, Jule, fordi det kan man ikke som kvinde. Gonadebeholder? Gonade. Google it. Gonadebeholderen. Er det sådan en majdrik? Nej, det er ikke majdrik. Jeg googler nu gonadebeholder. Gonade. Jeg tror faktisk, det lyder den anden vej. Gonadeaksen kommer op. Det vil jeg ikke vide. Gonadesvigt. Gonadebeskyttelse. Røgten. Jamen, hvad er det? Gonadebeholderen. Er det derfor, at hende der tandlægen skal ud for rummet, når der stødes? Det tror jeg, det er lidt det.
gonadebeholderen ser sådan her ud. Og hvis du kan beskrive den for lytterne, for seerne. Det kan jeg ikke beskrive. Nej. Det er en lille gummiklods. Indeni er der en anden klods. Jeg tror, det er noget jern. Så er den lidt rundt i bunden. Og så kan du åbne gonadebeholderen, ligesom en god gammeldags pung. Du ved, hvor du åbner sådan her. Ja. Altså med to stykker metal, som kan buges. Ja, lige præcis. Og så tager du gonadebeholderen, fordi... Hvad er gonaden? Gonaden, det tror jeg, at gonade er et fint ord for din løg. Fordi du så gør det, at åbner gonadebeholderen. Og så sætter du hele din ædlerdel. Måske bare kun løgene, ikke så meget tis med, men alle de andre. Rundt om. Og så er din løg beskyttet, når strålerne, så vil de være beskyttet mod strålerne. Og den er, jeg tror, den er blyindfattet, vil man sige, ikke? Sådan så, at strålerne ikke kan komme igennem gonadebeholderen og ind til gonaderne. Og gonaderne er... Så det eneste, jeg havde på, da jeg blev scannet der, det var en gonadebeholder, tror jeg, så vidt jeg husker, og underbukser. Så du havde gonadebeholderen i underbukserne? Ja, det har man indenfor, ja. Så det er et skrotumfodral? Det er et skrotumfodral, og det er egentlig meget rart. Fordi men det må være ubehageligt der, hvor den klemmer. Nej, der kan man lige lirke lidt på den. Ja, for først... hvis den niver lige ja, men det gode er, den, det trækker jo dit parti ned, og det er på en eller anden måde meget rart. Ja, og gav det den modsatte fornemmelse af, når det trækkede op i lysken? Gonadeaksen, det er sgu noget med hypofysen. Prøv at skrive gonadebeholder. Jeg tror, du er en af de mest undersøgte mennesker i Danmark. Nej, det er lidt irriterende, at... Nej, det er også godt for dig. Nej, men det lyder bare så hypokonteragtigt. Nej, det synes jeg har. Du har aldrig slået mig som en hypokonter. Du har bare en krop, som nogle gange arbejder mod dig. Ja, det er underligt nok. Ja. Nå. Vi skal også videre, jo. Men du har ikke noget nu. Nej, jeg er orienteret. Jeg har bare lidt tømmerhøjen. Ja, men det er jo helt. Ja. Det var dårlig hvidvin. Dårlig hvidvin? Jeg ved det ikke. Ellers var det for meget, faktisk. For meget hvidvin, tror jeg. Og årsagen var, at I havde sæsonslutning? Ja, på den her år. Var det hyggeligt? Det var pissehyggeligt. Og var der nogle episoder med noget? Altså, der skal du som chef ikke være den sidste, der går. Nej, her, men første. Jeg var også en af blandt de første, der gik. Det blev tæt på. Okay. Vi så vores redaktør, jeg skrød vores TV2-redaktør, ja. Simpelthen lave et lifehack, hvor at der var ingen vinoplukker, proptrækker i studiet. Chabrerede han sig? Ved du, han gjorde? Han gjorde det der lifehack, som vi er gået og skrige lidt af. Vi prøvede også at bruge det sidste uge, hvor man tager vinflasken, sætter den ned i hælen af en sko, og så banker du skoen hårdt ind i væggen. Og så ryger proppen ud. Og hvis det kan ikke lykkes. Hvem kunne? Yes, skrød og kunne. Men det virkede kraftigt, men jeg har filmet dem. Du siger, man putter en flaske vin ned i skoen? Ja. Men det lyder nemlig så underligt. Nu skal du se. Hvad for en sko? Er du klar? Nu skal du se. Ja. Det helt giver mening. Ja. Jeg tror også, jeg skrød er rigtig glad for, at den her video ryger ud til færden. Nu skal du se her. Ja. Er du klar? Ja. Min lyder er sikkert fulde. Ja, den her koster 240. Kigger du? Hvad kigger? Yes, han står nu og banker skruen ind. Prøv at se kogkoppen. Det virker! Det virker! Og jeg er meget begejstret og fuld, som det kan høres. Ja. Der er også en, der råber stop. Så se der. Så er proppen ude, og så tager man den af. Sådan. Hold nu. Er det altså ikke dumt, vel? Er det ikke smart? Og det er en almindelig herresko? Det er totalt almindelig herresko. Jeg tror, det her det var en lidt hurtig knep af sko, for det virkede, som om det var en af mine arbejdssko. What the fuck? Så ved man det. Så er det beriget af noget fuldstændig ligegyldigt. Men der er en meget vigtig ting, vi skal have fundet ud af. Kære lytter og kære seere, det er sådan, at vi den 3. maj, skal vi lave en event. Skal det være den 3? En Anders Anders podcast event. Det behøver ikke at være den 3, men det er i hvert fald det omkring. Om aftenen? Det skal være det her afsnit den 3. maj, som udkommer den 7. maj. Så den 3. maj vil være helt perfekt. Om aftenen? Ja, det vil jeg sige. Fordi den 4. kan vi ikke. Onsdag den 2. kan vi måske godt. Men den 3. maj, det er i hvert fald der, at vi gerne skulle være involveret i en eller anden form for event. Ikke? Ja. Og Anders, ja. I sidste uge, ja. Der bad vi folk om at skrive ind til os. Nå ja, jeg zonede lidt ud. Nej, det gør ikke noget.
Er det hjernblødning igen? Ja, det var det. Ja. Bad vi folk om at skrive til os? Skriv ind, hvis I har en events. Ja. Noget, som kunne være relevant for os, og ja. Noget, som vi tænker, det ville være hyggeligt, hvis ja. I kom ud og optog derude. Og en event er jo specificeret ved... At det er noget, der foregår. Mm-hmm. Jamen, det er jo så meget op ad bakke, det her. Men det er jo helt... Det kan være, det er det sidste afsnit nogensinde. Men er det... Vi havde håbet på, at vi ville være noget 100. Så måske der, man overvejede rundt dejligt rundt. Ja, ja, ja. Men 64... Og ikke det, jeg regnede med, det hele skulle stoppe. Nej, det er et event er jo en begivenhed, som er der. Mm. Jeg ved ikke. En af de mest hæderkronede journalister i Danmark, primært på grund af hans sprog, hans besvindelige tankegang. Og nu er det ligesom... Anders Lund Madsen har mistet den fuldstændig. Event i Anders og Anders podcast regi er... Kom. Ja, altså, det er, når man kan komme der. Jamen, jeg ved det ikke, Anders. Vil du ikke hjælpe mig? Jo, sig nu bare. Jamen, det er noget, men man har det. Jeg kan ikke. Og Morten, han sidder og skærer sig hårdt i armen. Jeg kan ikke. Bag kameraet. Jamen, er det ikke, at hele hans livsværk joint er down the drain, du? Ej, det kører. Det er vi jo ikke den eneste and i hans. Nej, men vi skulle da ved at køre det helt lortet i seng. Ja, det er ikke noget. En event, prøv at høre, det er en begivenhed, som... Jeg har aldrig haft så få streams og... Nej, du har ikke talt under nogen måde. Altså nå. Noget, der går ud og opfattes som... Nej, men det var helt... Men det er vi skyld i nu. Ja, præcis. Det er helt lort. Gå ned. Ja. Nå. Blockbuster kan ikke gå ned. Nej. En event. En event er en begivenhed, som som er der. Altså, som er en man kan gå derhen. Mm. Det kan være for eksempel drive-in-bio. I Lønge. Åh ja, hey. Skal vi ikke se det op? Nu skal vi til at sidde og læse op, hvad folk har været sendt ind. Nu siger du drive-in bio i Lønge. Hvad er der galt? Kunne vi få lavet en speciel forestilling derop? Ja. Eller bingo? Bil-bingo. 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 Og så dytter de. Og, ja, og så er der tal. Ja, ja, ja. Det foregår op i Aalborg og sådan noget. Og præmier. Hallo. Hallo. Og præmier. Hallo. Og ikke noget med, man må rulle en gang til, hvis man kun har fået 1.000 og præmiekort. Eller hvad hedder det? Gavekort? Nu skal du ud med mig. Sms'er du til? Jeg skriver, find at drive in-bios nummer, så ringer vi til drive in-bio og spørger, what om de har en forestilling den 3. maj. Det har de ikke. Kan vi lave bingo? Skulle det ikke være sjov om aftenen? Jo. Jeg ringer nu. Jo. Skal jeg ringe og se, hvem der ringer? Kontakt. Jamen, det er mig, der har hugget op på telefonen her. Nej, det tror jeg ikke. Telefonnummeret er, ifølge deres hjemmeside, 0000000. Åh, oh, hvad er det? 54? 24. Ja. 24. Nå. Nå. Hvad taler vi egentlig bare i mikrofonen, Henning? Ugyldigt nummer. Fedt. Vær venlig at tjekke nummeret og forsøg igen. Sult mig. Men det er rigtigt på, at de siger på deres hjemmeside kontakt. Så telefonnummer, det er bare 18-0. Men deres CVR-nummer er der. Det kan være, om det er CVR-nummer, de har taget. Det er vist bare bagmandspolitiet, ikke? Det er også spændende, sådan som lytter og ser lige nu. Ja, det tror jeg. Det er at, der, hvor man... rigtig følge med, hvordan det foregår en redaktionel proces. Det er, hvis man sidder og hører den her, eller kører på cykel og hører den her podcast, ikke? Så er det her, man lige holder ind til siden og siger, det her, jeg skal have det hele. Ja, det er præcis. Jeg skal have alle de små klik, klik, klok, klik. Hvis jeg kunne huske nogle videoer, kunne fortælle dem imens. Ugyldigt nummer. Vil du have, Jan Gindberg, han kommer fra Lønge. Skal vi ringe til ham? Ja. Kommer han fra Lønge? Ja. Har jeg Jens nummer ind overhovedet? Jeg tror, jeg har det her. Nå, det er jo hyggeligt, klokken er 11:11. Det er en god idé. Gider du sms med nummeret? Rind op, ellers ringer vi igen bare. Han tager den helt sikkert ikke. Han er på Danmarks turné. Stor succes. Er du sindssyg. Han sprøjter billedet ud. Og har du set stort billede af min brødspladsen? Over 100 shows har han lavet, når han er færdig med turnéen efteråret. Ja, ja. Og har solgt, jeg ved ikke, 80.000 billetter eller sådan noget. Han kan jo lægge diamanter i indkørsel. Nej, det kan jeg love dig, det har han allerede. Der er noget. I Lønge. Han tager den ikke. Han har folk til at tage den. En fed Volvo-mand og med massage i siden. Dumme svin. 21. Åh, bollum. Ja. Nå. Direktion. Har du sms i direktionsnummeret? Kommer der. Vil du købe køkkenrulle, sterillys og en flaske hvidvin med op, spørger fruen. Vil du købe køkkenrulle?
Jeg vil ikke vide, hvad hun laver. En flaske hvidvin med op. Det er, altså, vi skal i sommerhus, ikke? Jeg kan, det bliver fandme lækker nok. Køkkenrulle og hvad? Køkkenrulle, stearinlys og en flaske hvidvin med op. Hun er sat med, hun er beskidt. Hun er altså. Så klar, kan jeg godt sige. Det må kunne lade sig gøre. Ej, så skal du sådan drøbe stearin. Ned på? Ja, på tæerne. Eller knæene. Ting, der ikke er blevet scannet. Okay, hvad ligger der? Ligger Lynge Kro. Jeg ringer lige til Lynge Kro. Skal vi gøre det? Jo, hvad vil du sige til dem? Det vil jeg bare sige. Hej, mit navn er Hans Breinholt. Ja, det er Lynge Kro. Ej, det vil jeg også sige. Lynge Skole har vi også. Er du klar til at notere den over? Ja. Du ringer til Kroen. Okay, jeg er klar. Fjerner de krummer, du har lige der. Au! Nej, slår du dig selv i løgne. Det var det, sko. Det kan være, at Lynge er det, du startede med at snakke om, at Fyn er eksploderet og forsvundet. Ikke? Så kan det være, at det er Lynge, der er fjernet, for det er det, der er sket, imens vi er optaget. Det er den begivenhed, du snakker om, der kunne være så skældsættende. Ingen tager. Lynge svarer ikke. Der er en Q8 i Lynge også. Det er rigtigt. Ja. Det er sikkert blevet Circle K nu. Jeg finder Lynge. Ej, hvor gad man godt lave det der bilbingo. Hvad? Hotel Lynge Kro, goddag. Goddag, du taler med Anders Breinholt og Anders Lund Madsen. Hej. Goddag. Undskyld, vi forstyrrer. Undskyld, vi forstyrrer til at starte med. Det er bare helt i orden. Det er fordi, vi er ved at optage en podcast, der hedder Anders og Anders podcast, men den kender du vel, ikke? Jo, jo. Nå, ej, hvor er det godt. Siger du bare jo, jo, eller kender du den rent faktisk? Nej, jeg kender den sgu godt. Ej, hvor er det pænt. Hvornår, hvilket afsnit har du sidst hentet? Hvad er dit favoritafsnit? Altså, jeg kender programmet, men jeg har ikke hørt rigtigt til det, men... Nå. Nå, men det tager vi bagefter. Og hvad du hedder? Det er Christian. Hej Christian. Hej Christian. Christian, grunden til, at vi ringer, det er fordi, Anders og jeg, vi har fået en pissegod idé, synes vi selv. Ja. Og det er, at vi torsdag den 3. maj, ja, over i Drive-In, ja, vil lave et bilbingo. Ja, for de lokale. Ja. Eller for alle, der har lyst til at komme. Ja, for alle, der har lyst, ja, selvfølgelig. Og så prøver vi at få fat i Drive-In Bio. Ja. Ja. På deres hjemmeside, der er telefonnummeret 70. Ja. Og når vi ringer til et andet nummer, man finder, så er nummeret ikke gyldigt. Ved du, om Drive-In Bio stadig findes? Er de selv ja, åbnet op for sæsonen nu, eller hvordan foregår sådan noget? Den burde være åben. Kender du nogen derovre fra? Ja, det gør jeg selvfølgelig. Nå. Det skulle være åbent i dag. Okay, måske. Fedt, fedt, fedt. Og Christian, er du Lynge borger, born and raised? Nej, jeg er fra Allerød, men vi har så også ringet til et forkert nummer. Ja, vi har ringet til Kroen. Ja, men drive-in-nummer, det har et andet nummer, end det, du sagde. Nå, ja, en 8-0'er. Nej, 54, 24, 24, 24. Jamen, det har jeg prøvet at ringe til. Det siger, det ikke virker. Der er en dame, der siger, det er ugyldigt. Hvorfor sagde det? Ja. Hvad er jo dagens ret i dag, Christian? Det er stikflæsken for selvtøj. Hvad vil den være torsdag den 3. maj? Stikflæsken for selvtøj. Nej! Hvad vil den være onsdag den 1. maj? Højreg ved Libetum. Åh, udskæring. Kan man få værelser på Lynge Kro, eller er det kun mad? Du kan også få værelser. Jeg gad godt. Okay, tag os lige igennem menuen. Ja. Fra starten på mandag, den hedder det den 31. eller den 30. Det er også lige meget. Det er mandag, det er rejkortel og helt stik oksefilet med salatbar. Og det er samme tirsdag og onsdag, der er højreg ved Libetum. Og torsdag er der stikflæsk og libetum. Yes. Oh. Og fredag og lørdag, der er månedens menu. Hvad er der? Nanos menu? Nej, månedens menu. Månedens menu. Og hvad er månedens menu? Det er rommarnede oksemørbrød med høvlet parmesan og mangopesto til forret. Hmm. Og så er det grillet kalvestik med nogle kartofler til. Og så er det tiramisu til dessert. Ej, skyd mig, det er min yndlingsdessert. Prøv at høre. Ej, det Christian, jeg gad godt på et eller andet tidspunkt at booke et værelse en hel uge, og så æde mig igennem Lynge Kro. Vi skal være så velkommen. Chancen for, at jeg nok det begynder at trække ud i venstre arm midt på ugen, så er til stede. Men det er lige men det er en smuk dø. Men kan vi ikke allerede nu booke et bord til den 3. Jo, må vi ikke booke et bord til torsdag den 3. maj? Jo, det må være så. Det er, skal vi sige, 10 mennesker? Det kan vi godt hurtigt blive, ikke? Ja, det kan vi faktisk godt. 8, lad os sige 8. Skal vi sige 8 mennesker? 8 mennesker, Christian. Og hvad tid kunne tænke at komme? Skal vi sige klokken 19? 19 er et godt tidspunkt, ja. Hvis det passer, og hvis I har plads? Det har vi i hvert fald. Jeg skriver 10 her. Ja, tak. Christian, nu kommer du med på en lang drænerejse, ikke?
Ja. Men det er sådan, at den her podcast, vi udgiver, den udgiver vi i samarbejde med vores fantastiske samarbejdspartner, der hedder Blockbuster, ikke? Ja. Og rent kontraktuelt, og ikke mindst også fordi vi har lyst, så vil vi gerne lave et event den 3. maj. Og hvis nu det viser sig, at drive-in, det ikke kan lade sig gøre, fordi der er en forestilling, eller hvad ved jeg, der gør et eller andet, man ikke kan spille bingo derovre, ikke? Jo. Hvis nu det skulle fuck op, kunne man så forestille sig, at Anders og jeg, vi må optage på Lynge Kro? Ja, det kunne jeg sgu ikke forestille mig andet, men så er chefen engang, der bestemmer over det hele. Du lyder ikke vild med ideen. Lad os bare være det. Fordi det du, nej, men Anders, det er fordi Christian ikke er chef for Lynge Kro, så han kan ikke sige det. Det er ikke mig, der står med den endelige beslutning. Præcis. Men Christian, lad os sige, at vi håber, at krydser fingre for at drive-in går hjem, og sådan noget. Det vil vores videre ongoing research om et øjeblik vise, om det sker. Og ellers, vil det være, så kunne vi lave et opslag. Folk kan komme til Lynge Kro. Hvor mange kan der være i krostuen? Der er salen, der kan sidde 120. Perfekt. Kunne det ikke være genialt, at vi laver stegt flæskegilde? Jo, men lad os nu se det stadig. Ja. Nu, Christian. Forløbig bestiller vi bordet, og tusind tak for det. Og så vender vi lige tilbage. Det var så lidt. Det skal bare være velkommen til. Tak. Tusind tak, Christian. Ha' en god dag. Hej. Okay. Christian, han var videre den samtale, der har været 2 minutter ind i den. Det er det, der ofte sker. Vi har fået et nyt år. Gud på Lyng. Til drive-in. Ja. Jeg begynder at kunne lide den der... Ugyldigt nummer. Vær venlig og tjekke nummeret og forsøg igen. Der er noget lorent. Tør vi at køre ned i den der mærvelgrav? Der er noget. Som er drive-in-bio, og pludselig kommer vi aldrig op igen. Så kommer Moskronbryggen ind over, ikke? Men det er da underligt. Det må kunne lade sig gøre. Hvad er man nu, som går ind på billetbestilling? Hvad havde Morten Spiegler gjort nu? Jamen, han har jo kørt op i den der varevogn. Ja, det gør jeg løgn. Så havde han ligget på lur. Lad så han ledet rundt. Efter alt, hvad der rørte sig, ikke? Scannede det. Programbestilling. Jeg bliver gladere og gladere for den der gildesal i Lynge Kro. Ja, det lyder med 120 mennesker. 120 mennesker, du? Stikflæs persillesauce? Nej. Altså, de er i fuld sving deroppe. Hvad? Ser lige her. Rampage. Game Night. Der er Game Night. Nå, det er en film, der hedder Game Night. Hvad nå. 3. maj. Nej, den bliver svimmel igen. Er det Ørestenen? Torsdag den 3. maj. Der viser de Game Night. Ja. Avengers. I 2D. Og så Truth or Dare. Alle tre film kl. 21.15. Okay. Så de er tre... Det lader du så lidt ved, at de har tre grusgrav. Eller tre sale. Så gik du lidt i stå. Jo, men det spørgsmål er, vi skal jo være længe åben eller vågne, hvis det er... Men vi kan lave det før. Så der er lyst. Det er jo det lyse. Vi går imod de lyse aftenes tid. Ja, vi kan jo godt lave bingo, selvom der er lyst. Det kunne man jo godt. Så skal man lige rykke bordet til kl. 17. Så kl. 19 laver vi bingo. Nå, for jeg skal lave radio. Jeg først laver kl. 6, jo. Ja, og vi bestiller bordet kl. 19. Ja, men så kan du ikke... Så vi kan jo ikke æde på en time, og så kl. 20 til... Kan vi det sagt. Nej, så spiser vi senere. Ja, så laver vi bingo. Bingo først. Så laver vi bingo. Hvad siger I det her med? Det er Morten, Konto, Henning, Julie, er med på den? Så laver vi bingo. Så spiser vi op på kronen bagefter. Ja, og dem. Og ved du hvad? Hov, hvad for en fuld plade, ikke? Der vinder man et plads på bordet. Vi har bestilt 2 ekstra pladser, ikke? Nu er jeg så hovedet. Hallo. Udgivelsen er, hallo. At man, så får man lov lige at komme ind og spise stegt flæsk. Så kommer man lov til at sidde og se Henning spise stegt flæsk. Og det er helt perfekt. Lover jeg, det er noget, man aldrig glemmer. Jeg elsker at være ude og spise med Henning. Her har jeg aldrig set en mand spise så pænt. Og med så stor glæde. Så sidder man ved højbords med Henning. Ja. Alt ved det her er simpelthen decideret perfekt. Det eneste, der bare udfordringen, det er, at vi simpelthen ikke kan få fat. Nej, ikke endnu. I fucking drive-in-bio. Jeg har engang lavet noget derop. Må jeg lige bruge tid på at fortælle noget sjovt, Anders? Ja. Sige noget skægt. Dans, abe, monkey. Kom rundt. I Egypten, da de gravede Suezkanalen ud. Ja, vi har fået den op at have en der er i direktionen. Okay, det var. Ja. Det virker. Så langt, så godt. Den.
kender ikke noget. Han tager den ikke. Nej. Fuldstændig som andre. Mm. Velkommen til voicemail. Indtal din besked efter tonen. Vi lægger mig selv. Goddag, hvis det her er Hans Henriks telefon. Og hej, det er Anders og Anders, henholdsvis Lund Madsen og Breinholt. Undskyld, vi forstyrrer. Vi ringer angående og muligheden for at låne grusgraven den 3. maj. Vi ved godt, I viser i alle tre grusgrave, men vi vil måske, hvis det var muligt, at lave en lille gang bingo inden. En kæmpe chance. Og det er godt, vi har et bord på Lønkro kl. 19. Ja, men det kan vi godt flytte til 21. Yes, men han sætter ikke. Du kan se nummeret. Du ringer tilbage på det her nummer, ja, hurtigst muligt. Ja. Fordi så vil Anders og jeg som gerne optage Anders og Anders podcast, hvor vi laver bilbingo i jeres grusgrav. Hvis vi må. Aftalt. Vi har mødtes før deroppe, tror jeg engang. Jeg ved ikke, om jeg har mødt lige specifikt Hans Henrik, men de var så søde, vi engang lavede Vi Elsker Biler-optagelse. Ja, og jeg har engang været deroppe med en Le Baron. Hvad fanden hed den der gamle Cadillac? Da jeg var elev på Ekstrabladet tilbage i 89. Jeg ved, at i gamle dage, der kunne man jo ligge, har jeg lavet mig fortælle, op på højen, når de viste erotiske film om natten. Nå ja, og så kunne man gå ind på FM-frekvensen der, og så kunne man ligge og... Ja, men nu fortaber vi os. Men Hans Henrik, ring endelig tilbage på nummeret, du kan se i displayet. Ja. Mine, mine. Det var en god besked. Jeg kan mærke, at det her det kan blive decideret legendarisk. Også fordi, det for, er jo det er jo det næste afsnit, vi optager. Og det afsnit vil jo så udkomme den 7. maj. Og jeg gad godt, at vi kunne få afklaret det her nu, fordi så er det, vi kan sige til lytterne i det her afsnit. Hallo! I kører op i Lønge Bio. Jamen, det kan vi jo ikke sige nu, fordi han er ikke ringet tilbage. Nej, jeg prøver at ringe til ham igen. Så tror han, det er nogen fra skolen, måske. Det er to gange, hvis han har børn. Mm-hmm. At, altså, kan du få mig? Ja, jeg er med på det. Ja. Sidder man derude og ikke fik en praktikantstilling til panikdagen, så er det jo nu, man kan lære. Altså, nå ja, er også, hvordan det er, man ja. Altså, laver god gammeldags research. Det er noget med snusfornuft. Næsen i sporet. Og ved at stykke ved. Og bare blive ved med at ringe. Nu ringer vi Kimmermanden ned. Jamen, jamen, det kan også ende med at have det, der hedder den anden. En utilsigtet. Fuck it. Spørgsmålet er, uhensigtsmæssigt. Ja, så. Åh, nej. Velkommen. Men hvis ikke man tager den for tre gange, så fordi man ikke er nede i sin telefon. Ja, præcis. Og problemet er, at vi har lagt så langt besked. Jeg tror, den er hjemme. Og ved du hvad, skal du se. Anders, den er hjemme. Jeg tror godt, vi kan sige, at folk skal køre derop. Kan vi ikke? Godt. Det er så god en idé, så det kan okay. Han kan sgu ikke sige nej til det. Nej, modtaget. Og ved du, print B er jo bare, så siger de, så kører vi på kroen. Det værre er det jo heller. Godt. Kære lytter. Christian, han var pretty damn close til at sige ja til den kro. Kære lytter og kære seer af Anders og Anders podcast, nu går det ned. Torsdag den 3. maj kl. 19.00. Der vil hvis der være... vi får flyttet... bordet, nu har vi flyttet bordet. Det er jo ikke seer, at vi kan... Vi jamen, det kan han bordet. Godt. Skal vi høre, om vi må... Det er mere om køkkenet åbent. Skal vi ringe til Christian og høre, om vi må flytte flæskebordet? Jamen, er det klogt at flytte flæskebordet? Den er sikkert og vist. Ja. Godt. Øj, vi kører højt spil. Ja, det gør du. Det, der sker... Det er lidt ligesom multi-level marketing. Ja, fuldstændig pyramidespil, ikke? Ja. Jeg sidder lige nu helt cold smile-ragtigt ramt. Så sidder jeg her. Nu skal du høre. Det, der sker, det er, at... på næste torsdag. Kære lytter og kære seer. Nu kigger vi ind i kameraet, så kan vi også bruge det som teaser. På torsdag. Torsdag den 3. maj. Det er på torsdag, når du ser det her eller hører det her. Nu tager vi en... Ja, undskyld. Kære lytter og kære seer af Anders og Anders podcast. Mm. Torsdag den 3. maj. Klokken 19. Tager vi til Lønge. Ja. Ja, men hvad så? Jo, der er lige en ting. Ja. Kør dig op og kør hen lige og kig ned i grusgraven. Står der, når du kører ned i drive-in-bio i grusgraven? Ja. Eller i drive-in-bio i Lønge. Lidt i søv. Står der Anders og Anders podcast bingo. Ja, bingo her. Så kører du ned i grusgraven. Ja. Er der ikke noget? Står der en mand, Hans Henrik eller en eller anden, og siger, fik dig med armene, så drej. Ja. Så kører du over på Lønge Kro, ja. Over på den anden side.
ja. Hvor vi har bord klokken 19, og alle er velkommen. Du skal jo selv betale din mad, det ja. Siger jeg bare lige ja. Nu. Ja. Ja. Men der er bingo. Der vil være bingo alligevel ind ja. På kronen. Med præmie. Modtaget. Fed og det præmier. Er en event? Ja, det er der. Jeg kan love dig helt sikkert. Det er faktisk det største event i Lyngen den aften. På nær der også er tre fuld program i Lyngen Bio kl. Ja. 21. Klokken 1900, det går ned i Lyngen. Det er den tredje. Ring telefonen. Nej, måske, ja. Skal de se. Ej, det er den længste teaser, man nogensinde har lavet i sit liv her. Nej, den ringede ikke. Ja. 3. maj i Lyngen klokken 19. Enten i Drive-In Bio. Gå efter Anders og Anders bingo-skiltet. Ja. Hvis skiltet vender mod Drive-In Bio, så er vi nede i Drive-In Bio. Ja. Hvis skiltet vender over på den anden side vej, pilen mod kron, ja. Så er vi på kron. Kom for helvede. Kom i bil. Kom mange. Nyd det. Hvis politiet er der, så kører bare langsomt gennem Lyngen og fortsæt hjem igen. Ja, hvis aktionsstyrken står ude foran kron, så har det intet med os at gøre. Nej. Vi ses den 3. maj i Lyngen. I samarbejde med Blockbuster. Det er en god teaser, det her. Ja, det er det altså. Skal vi ikke sige, at det så i øvrigt også var det? Hvor lang tid har vi optaget henne? Men det vil sige, det var lidt... Det er så perfekt, jo. Det var lidt min hjerneblødning, der fik idéen. Altså, jeg sagde Lyngen bio, fordi, og det havde ikke noget med noget at gøre. Forestil dig, at du ikke havde været syg. Så var den idé aldrig kommet op. Så din scanning kan vi også tale om, fordi ellers havde, eller tak om for det, fordi det havde ført hen til hjerneblødningen. Ved du, hvad jeg godt gad? Jeg gad godt at blive scannet at finde mine scanningsbilleder op igennem urinrøret og vise det i Drive-In Bio. Åh, på kæmpe skærm. Åh, ja, det vil man gerne. Den skærm. Og så kan folk dytte. Ja, ja. Når de så kan se, at munden åbner sig, blæremunden åbner sig, hops, så dytter alle i en skøn symfoni. Ej, hvor er det lidt. Så er der bare i provinsen. Og lidt tidligere spurgte du, hvad er en event, ikke? Det er en event. Det er et fucking event. Er det ikke rigtigt? Vi er de eneste, der rigtig smiler. Morten, jeg kan se, han er træt. Hvor mange kameraer skal jeg stille op? Det bliver mange. Kære lytter, tak fordi du har lyttet til Anders og Anders podcast. Ja. Gå ind og se på blockbuster.dk/Anders. Mm. Se, om der er flere billetter. Præcis. Og gå ind på vores Facebook. facebook.com/AndersAndersPodcast. Bliv venner med os der. Og husk så at like os på... vurdere os, hvad det hedder. På TripAdvisor. På TripAdvisor og på Trustpilot. Og på Just Eat. Men ikke mindst også på iTunes. iTunes. Ja. 5 stjerner. Alt under. Lad være så. Bare lad være. Så behøver du ikke at tænke over det. Hvis man vil stemme mindre, skal man bare lad være. 5 stykker. Ja. Tak for i dag. Moin, moin. Kære Anders og Anders podcast, lytter og seer. Her er en vigtig meddelelse. Fordi det, der er sket efter, at vi optog denne uges afsnit af Anders og Anders podcast, det er, at vi har simpelthen fået lukket en aftale med de dejlige mennesker hos Drive-In Bio i Lyngen. Så her følger absurd vigtig information. Torsdag den 3. maj 2018, klokken 21, der er der quizaften med Anders og Anders podcast i Drive-In Bio i Lyngen. Der er gratis adgang. Du møder op klokken 21, også meget gerne før. Klokken 21.00 den 3. maj i Drive-In Bio i Lyngen. Der er store præmier på spil. Jeg kan sige, at hovedpræmien er en stegt flæskmiddag ad libitum på Lyngen Kro. Torsdag den 3. maj klokken 21. Kom også gerne tidligere, men vi starter klokken 21 til Anders og Anders Quiz Night i Drive-In Bio i Lyngen. Følg med på vores Facebook-side, facebook.com/AndersogAndersPodcast. Alt info vil tilflyde der. Anders og Anders Podcast på Facebook. 3. maj kl. 21, Drive-In Lyngen Bio. Vi ses. Farvel.